El Salvador kan blive det første land i verden, som gør bitcoin til et lovligt betalingsmiddel, således fortæller præsident Nayib Bukele lørdag lokal tid, at han i næste uge vil sende et lovforslag om at gøre kryptovalutaen til et lovligt betalingsmiddel i landet til kongressen. På kort sigt vil det skabe arbejdspladser og hjælpe med at inkludere tusindvis af mennesker, som står uden for den formelle økonomi, siger Bukele i en video, der bliver vist på konferencen Bitcoin 2021 i Miami i den amerikanske delstat Florida, det skriver nyhedsbyrået Reuters. Strike, som er en mobilbetalingsapp, der blev lanceret i El Salvador i marts, hilser i en erklæring forslaget velkommen. Strike oplyser samtidig, at selskabet samarbejder med regeringen om at gøre brugen af bitcoin-teknologien til en succes. Vedtagelsen af en lokal digital valuta som lovligt betalingsmiddel vil give El Salvador det mest sikre, effektive og globalt integreret åbne betalingsnetværk i verden, udtaler Strikes grundlægger og administrerende direktør, Jack Morlaers, på konferencen i Miami ifølge Reuters. Ifølge Jack Morlaers har over 70% af befolkningen i El Salvador ikke en bankkonto. De er ikke i det finansielle system, konstaterer han ifølge nyhedsbyrået DEPA. I lovforslaget står der blandt andet, at lovliggørelsen af bitcoin som betalingsmiddel har til formål at afbøde den negative indvirkning fra centralbanker. For at det kan lade sig gøre, er det nødvendigt at tillade et system med en digital valuta, som ikke kan kontrolleres af nogen centralbank. Den internationale arbejderorganisation ILO anslår ifølge DEPA, at 6 ud af 10 salvadoranere har deres levebrød uden for den formelle økonomi i landet, Ritzau.